Det gør da meget værre for dig selv. Ja, hvor det godt der. Prøv at se det der. Sådan der. Yes. Så. Jeg vil lige derovre. Ja? Alt er bare smadret. Ja, fuldstændig, mand. Får du? Ja. Der er faktisk en tand på det. Så har vi ham! Vi har ham nu! Ja! Ja, vi vil! Med det! Med det! En idiot! Kom bare! Ja! Ja! Med det! Ja, hvad sker der, Arnold? Ja, det præller bare af. Mere det! En gang til! Kom nu! Ja! Vi er flyet kameraet snart! Ja, det går lige væk. Kom lige mere! Hvem var det? Nej! Pas på! Ej, sådan der. Godt så. Det er skide godt der. Ej, kom nu. Høj! Slag, mand! Kom nu, mand! Pøsseslag! Du slår som fucking pøsser, mand! Væk! Imod Lasse! Så er det godt, det der. Det var... Ah! Jakob Dalmod tager ham og sødt. Nej. Skal jeg? Lasse, den er god nok, den der. Bare kravl op. Forsvind med dig. Træs, kom her og kravl op i den. Træs, vi holder stigen. Træs, vi holder stigen. Kravl op med dig. Er du hardcore, Træs? Oj, jukken! Træs, kom her. Kom, et skridt mere. Den er god. Jeg er fucking træt. Nej, den er god. Jeg lige taget dig, Lasse, så taget en masse. Jeg finder bare på, at jeg brækker noget. Ja, faktisk. Kom med den. Et skridt mere, Lasse. Ja? Et skridt mere. Kom. Det tror jeg sgu ikke. Det tør jeg ikke. Det skal være rimelig sygt. Lasse, det tør jeg ikke. Kom. Lasse, du skal på video. Lasse, et skridt mere. Kom nu. På video. Jeg griner, mand. Ej, stop. Ja! Ej, så begynder vi på levende. Godt så lige over den her. Jakob, skal du filme mig til? Jeg filmer hele over. Prøv at se, om det ikke knækker mig. Giv mig den her. Giv mig den her. Se, om det ikke knækker mig. Den kæmpe. Ja! Du går lidt, mand. Det er Jakob. Lad os nu væk. Kom ind til toppen. Fucking godt. Lad være med det. Nej, kom her knude. Ej, op! Ej, 60 op. Hvor er du laver, Frank, mand? Ja, meget ulækkert. Frank, hvor du... Frank, hvad laver du?
Fuck, hvad laver du, mand? Hvor er du ulækker? Fuck, gå i seng med dig, mand. Det er da ulækkert, det der. Det lyder ikke. Jeg vil godt... Nej, jeg siger bare godnat. Du vil gerne være med. Endnu. Ej, jeg vil bare godt sige godnat. Godnat. Ej. Jeg lukker nu. Nå. Jeg har nu kæft, jeg lukker nu. Jeg lukker nu. Jeg lukker nu. Der er gælder på at lave en undersøgelse om, hvornår Frank... Jeg gælder på at lave en undersøgelse om, hvornår Frank han lukket. Har han lukket nu? Altså 80% har sagt inden for nu. Til nu. Hvor er det fedt. Jeg siger bare, at jeg går i seng nu, og jeg vil være rigtig glad for, hvis I bare lader være med at smadre den, jeg kan høre det hele tiden. Men du vil Jeg gerne hører ud, ja. 60'er, men jeg kan høre 60'er. Hvad er det, mand? Tryk. Kom, Smadre ham, mand. jeg kan både spille ud, mand. Gør det, skal vi smadre ham sammen, eller hvad? Ja, så kan vi gå hjem. Så tager du ikke alene? Hallo, fjern alt det der. Fjern alt det der. Bare mave. Jo, det gør jeg. Det fjern. Ikke for at være lederen, men det fjerner Nej, lige det gør der pisse. Det burde du også. Mars! Helt seriøst, Mads. Fjern lige det der pisse der. Skal lige fjerne pisset? Mads, du skal lige fjerne der lort. Det må I meget gerne. Det må I meget gerne. Det må I meget gerne. Det er fint nok, jo. Det er en god video. Gør det? Ja, det er dejligt. Ej, bare lige... Hvor er det derfra? Jeg forstår det ikke. Det er lige om det der. Det er affaldet. Forhåbentlig. Det er meget, meget underligt. Ej, den er god nok, hva'? Skide god, den der.